pakker jeg sådan en kit, 1,5 meter, ud 4 styk, monterer samlemufferne, sætter dem på samme måde på 3 af de 4. Sådan det er klar til at sætte på med kisten. Så skal de vende rigtigt. Sådan. Så kan man med hen til kisten. Den lige op her. Kommer kisten ud. Kører ind i spor. Kører ind i sporet. Så når man kører ud, så falder tagen ned. Og det kan rulle sammen. Sådan. Færdig arbejde. Og næste gang man ruller den ud, så har man et tagende her. Så kommer man til den. Og gør på den måde, så har du tagende der. Og hvis tagende er for lang, så klipper man bare til med en saks. Sådan er det. Og så skubber man ind, og så passer den.